Cecilie hopper den. Cecilie, hun er godt til at holde balancen. Ja. Hun tager det. Nej. Det er rigtigt. Cecilie, det er god til ikke at falde. Cecilie, Ja. utrolig god til at holde balancen. Ja. Skal du holde? Så giver jeg slip, så hopper du. Det er røg triste. Cecilies hår. Cecilie, hun er en gummibånd. Er hun en gummibånd? Ja, det er Mio. En Mio. Cecilie, prøv at se Cecilie. Hun er lige måde at lægge og svinge fra side til side. I stedet for at hoppe op og ned.